eller betændelse. Det kan være akut eller kronisk. Akut inflammation varer kort tid og hjælper kroppen med at blive rask hurtigt. Og det er meget vigtigt i infektion for eksempel, eller mod patogener. Kronisk inflammation varer længe og kan skade kroppen. Så hvis vi har langsigtig inflammation i kroppen, for eksempel diabetes, eller det er kronisk tarmsygdom, så vi har nogle problemer med signale molekyler eller med cytokiner i kroppen, og det skal være i balance igen. Så kort skal jeg begynde om hvad forhold mellem kost og inflammatorisk tarmsygdom. Og vi kan finde mange forskellige typer af anbefalinger. Vi har mange anbefalinger for, hvad er den bedste diet for kronisk tarmsygdom. Men hvis vi har nogle videnskabelige bevis om det, det er ikke helt perfekt, og det er ikke 100%. For eksempel, vi har nogle bevis for en lav FODMAP-diet eller kost. Så vi har 2 grupper af madvarer eller fodvarer, og hvad vi skal spise, og hvad skal vi undgå i lav FODMAP kost eller diet. En lav FODMAP diet er en særlig kost, der kan hjælpe en person med irritabel tarmsyndrom. Men vi har også nogle bevis eller dokumentation, hvis nogen har kronisk tarmsygdomme, for eksempel, det kan være UC eller CD. Vi har også en positiv effekt af lav FODMAP diet om det. FODMAP er en gruppe af kulhydrater, som kan være svært at fordøje for nogle mennesker. Nogle mennesker kan fordøje det lettere og nemmere, men nogle kan ikke. Eksempler for FODMAP-rige fodvarer kan være hvid, ro og byg, og det kan være også brød med det. Løg og hvidløg, det kan være også som friske, eller det kan være kogt. Æbler, pærer og vandmelon, mælk og yoghurt. En anden type af paleotisk diet er også en anbefaling for IBD eller for kronisk tarmsygdomme. Og påstanden kommer, de siger nej til nogle klistrende mad. Hvis vi har noget mad, det stopper bevægelse i tarm, vi skal undgå det. Og det er en typisk diet eller kost i kronisk tarmsygdom. Hvad må man spise i paleolitic diet? Fodvarer som jæger som læge kunne finde i naturen. Så det er ofte naturligt, og vi skal finde det i naturen. For eksempel kød eller fisk, frugt og grønt, nødder og bær, æg og rødder. Hvad undgår man? Nogle fodvarer som klistrer tarmen. For eksempel, det kan være noget moderne eller kunstige eller forarbejdede ting, som kroppen ikke er vant til eller har ikke pleje til det. For eksempel brød eller pasta, sukker og slik, mejeriprodukter, forarbejdede olier og færdigretter. En anden diet, som vi har nogle anbefalinger, og vi har nogle bevis for det, det er speciel kulhydratdiet. Igen, det kommer an på, hvordan vi kan håndtere klistrende mad. Så det er meget vigtigt, at vi skal undgå eller stoppe klistrende mad.
Og formålet med specifik karbohydratdiæt eller specifik kulhydratdiæt er mindske eller mindre irritation og inflammation i tarmen, for at fjerne de kulhydrater, som fodrer eller forkerte bakterier i tarmen. Så det er knyttet til gut microbiota, eller vi har 2 grupper af sund mikrobiota og usund mikrobiota. Og hvis vi har noget valg på kulhydrater eller fiber, så det er sundt for gut microbiota, og det er sundt for tarmen også. Hvad man må spise for den type eller den slags diæt, man kan spise kød, fisk og æg, grøntsager og frugt, men ikke alle noget skal undgås, og det kan variere individuelt. Nødder og frø, hjemmelavet yoghurt, så det skal være naturlig yoghurt, uden for eksempel andre ting eller sødstoffer og for eksempel noget farve for andre ting. Man kan spise også linser og nogle bønner, ikke alle typer. Men nogle madvarer eller fodvarer skal undgå, for eksempel sukker og sirup. Særligt sirup, det kan være så frugtjuice-sirup. Så vi skal tjekke ingredienser på en fodvare, brød, pasta og ris, fordi de kan klistrere tarm igen. Mælk, yoghurt er tilladt, fordi det er meget godt for mikrobiom, men det skal eller det er anbefalet at være hjemmelavet og laktosefri. Så det er bedre at have ikke noget dåsemælk eller forarbejdet varer, noget kunstige fodvarer. Og en anden type diæt er antiinflammatorisk diæt. Og du kan finde mange artikler. Det kan være også videnskabelige artikler og ikke videnskabelige artikler om antiinflammatorisk diæt for kronisk tarmsygdom. Så, men det dæmper betændelse i tarmen. Det er definition for antiinflammatorisk diæt. Mad eller fodvarer, som kan hjælpe for bløde eller let fordøjelse grøntsager, for eksempel gulerødder, squash, spinat. Noget frugt uden skræl og kerner, så det kan være nemmere for at fordøje. Fældfisk, for eksempel laks, og det er rig på omega-3, og du kan finde også en liste for mange fisk og fodvarer, for eksempel valnøtter, som har også omega-3. Hjemmelavet mad uden tilsætningsstoffer. Så du kan finde en generel retningslinje her i mange forskellige diæter, og det er bedre at være naturlig og ikke kunstig. Og fuldkornsprodukter med lavt fiberindhold, når det tåles. Så tolerance er meget vigtig, og det kan være forskellige fra en person til en anden person. Så det er også nogle mad eller fodvarer, det kan irritere tarmen. For eksempel stærkt krydret eller spicy eller fedtmad. Vi har high fat og high spicy mad. Det kan være også irritere tarmen. En anden, det kan være raffineret sukker og sødsager. Vi har masse sukker, og det kan være også føre til insulinresistens. Det kan være også føre til sygdom for leversygdom, og det kan irritere også tarmen bagefter. En anden er alkohol og koffein, og det er forskellige mængder for alkohol og koffein. For eksempel nogen kan tåle alkohol lidt, men nogen kan ikke tåle det.
En anden gruppe er meget grove fiber, for eksempel råkål, mais og popcorn. Nogle kan tåle det, men nogle kan ikke tåle det, og det irriterer slimen, og det virker meget blodig lugt. Og den sidste er for arbejde med tilsætningsstoffer. Så, hvad beviser, eller hvad ved vi om det? Hvis vi har noget antiinflammatorisk diet, så det kan nedsætte systematisk kronisk inflammation, og bagefter vi kan have bedre sundhed eller helbred. Vi kan have bedre eller bedre metabolisme eller bedre stofskifte end anden overfor metabolisme i kroppen. Og så det er knyttet helt perfekt til kognitiv sundhed eller mental sundhed. Det er noget forhold mellem gut, mellem intestin og tarm og hjerne, og det er 100% perfekt. Ja, det kan. Og det er meget vigtigt, hvis vi har lav inflammatorisk diet og kost, det kan forebygge eller nedsætte kroniske sygdomme i andre væver, for eksempel nedsætte inflammation i lever, eller nedsætte inflammation i hjerne, for eksempel Alzheimer's, vi kan nedsætte også inflammation i hjerne, og alt er i knytning, og vi kan finde et stærkt forhold mellem dem. Så ifølge vores artikel vi vidste, det er meget vigtigt, og vi har nødt til at lave noget videnskabelig dokumentation om inflammation fra diet og inflammation i tarm. Men hvordan vi kan knytte inflammation fra diet og inflammation i tarm? Vi tror, at måske vi kan finde nogle markører, og det kan være også markører fra diet, og det kan være også biologiske markører, men vi skal have noget evidens, eller skal have noget bevis fra andre studier. Så vi fandt noget, det var som diets inflammatorisk potentiale. Og det er oversat fra engelsk til dansk, så beklager, hvis det er ikke helt klart. Men en diets inflammatoriske potentiale handler om, hvordan man kan øge eller mindske betændelse i kroppen. Så vi ved, at nogle fodveje kan øge betændelse bagefter i tarm, og det kommer hurtigt. Og nogle fodveje, særligt i nogle mennesker med sensitiv tarm, det mindsker betændelse i kroppen. Så vi kan have nogle liste på forskellige fodveje med forskellige mængder af potentiale for inflammation. Og hvordan man påvirker betændelse i kroppen, og hvad er knyttet til sygdom, risiko og sundhed. Vi havde 2 grupper for symptomer, så hvordan vi kan sige det risk eller risiko, og hvordan vi kan sige det progression. Hvis vi har problemer, er det nogle markører, vi kan sige, okay, vi kan stoppe nu. Vi har tarmsygdom, men vi kan stoppe, hvis vi kan undgå noget medvej nu. Og vi fandt 4 forskellige typer for inflammatorisk potentiale. En var, hvordan 45 fødevarekomponenter påvirker 6 inflammatoriske markører. En anden potentiale eller markør for potentiale var EDII. Det var
9 antiinflammatorisk fuldvaregrupper og 9 proinflammatorisk fuldvaregrupper. Hvis noget er antiinflammatorisk, så det er mod inflammation. Og hvis det er nogle proinflammatoriske grupper, så det hjælper til at have øget inflammation i kroppen. En anden markør for potentielle inflammation var EDII, og det var næringsstof eller nutrient fokuseret indeks, ikke fødevaregruppe. Så vi havde nogle forskergrupper, som de syntes, at nej, det er ikke fødevaregrupper. Vi har næringsstoffer, eller vi har nogle nutrienter, som er meget vigtige, og vi skal fokusere kun på næringsstoffer. Og den sidste, som jeg husker fra artiklen, det var energijusteret eller en balanceret inflammatorisk indeks, basal eller ifølge energi. Så det var meget vigtigt, hvis vi har high kalori eller low kalori diet, og det er ikke kun næringsstoffer eller kun fødevaregrupper. Resultatet fra sammenligne mellem forskellige grupper af artikler og forskellige indekser for inflammation. Vi valgte i alt samt 14 artikler, og vi havde mange assessments og evaluering artikler. Er det rigtigt eller forkert? Kan vi følge det eller ikke? Er det rigtige data eller ikke? Så vi havde mange processing af data, og vi analyserer data. Okay, vi kan følge dem, vi kan tro dem, og det er rigtigt, og vi kan kombinere dem. Hvad sker der? Og hvis vi har en kombination af alle 14 artikler fra forskellige grupper af indekser, vi kunne ikke finde en signifikant eller markant sammenhæng. Det var meget vigtigt som en videnskabelig systematic review, hvis vi kan se nogle linjer. Og det er helt klart, okay, det er signifikant, og det er ikke signifikant. Men vi kunne ikke finde det her. Så vi kan sige, okay, vi har forskellige gruppeindekser, forskellige anbefalinger for diæter, men på mange grunde og mange faktorer, vi har her, vi kan ikke sige, okay, der er problemer, og vi har løsning for det problemer. Og hvis vi skal fortolke eller interpret data fra mange forskellige studier fra mange forskellige lande også, det var ikke en klar fortolkning, fordi mennesker er meget forskellige, og det var også diæter er meget forskellige. Det var ikke en type. Og jeg tror, at vi har individuelt variation, og vi har også national variation. Det kan være også komme på mennesker, det kan komme på fødevarer, og det kan være også andre faktorer, som påvirker det. Det var en bedre sammenhæng mellem diætinflammatorisk indeks og risikoen eller udvikling af Crohns sygdom. Så det var lidt bedre ifølge data. Og den inflammatoriske effekt af kosten har større betydning for forværing af IBD end for udvikling af sygdomme. Så hvis vi kan planlægge kost før sygdom, det er meget vigtigt. Hvis vi har sygdomme, vi kan gøre noget. Vi kan mindske udviklingen, men det er ikke som
vi har fødselsygdomme. Og vi ved, at der er mange kovariater, mange kofaktorer fra alle studier, fra alle forskellige typer af projekter. Og det kan for eksempel alder, BMI eller body mass index, køn, rygestatus og rygning, energiindtag og andre sygdomme og sygdomstyper også for kronisk tarmsygdomme. Vi fandt fra en artikel, det var som en begyndelse for den type studie. Og det er fra en velkendt forsker, det er Shivappa. Og Shivappa siger, at vi har en markant eller signifikant øget risiko for colitis ulceratus, hvis vi har høj indtagelse på inflammatorisk kost. Men det er ikke helt klart, hvad på inflammatorisk kost. Også som forsker i over 2 år, jeg har problem hvad på inflammatorisk kost, og hvordan kan vi hjælpe kroppen, hvis inflammation er en vigtig del af immunforsvar. Vi skal øge det eller mindske det. Og hvis vi har inflammation i kroppen, og det er kronisk inflammation, hvordan kan vi hjælpe at mindske det? Men det er ikke en konkret eller en helt 100% kost. Okay, det er rigtigt, og vi skal indtage det. Så det er meget uklar, og vi har brug for mange data for andre forskere og andre artikler. En anden studie siger, at højere dietary inflammatory index eller diet-inflammatorisk potentielle score er stærkt tilknyttet med øget risiko for Crohns sygdom. Igen, for Crohns sygdom, vi har bedre data. Og fordi det ændrer tarmmikrobiota. Og en signifikant øget risiko for tilbagefald eller relapse for sygdomme hos patienter med høje diet-inflammatorisk index i score er meget klar. Så det er meget vigtigt, vi skal se trendlinje, og hvad sker i hver patient, Hvis vi har nogle relapse, og der er mange forskellige relapser, og mange gange, og hvor ofte de kommer hos patienter, det kan også knytte til diet, og vi skal justere eller kontrollere også diet her. Og det er som et billede fra vores artikel, og vi har 2 grupper af studier. Det er signifikante studier, og det er ikke signifikante studier. Og det er 3 typer af projekter eller studier. Det er kohortestudier eller langsigtede projekter med patienter. Og det er også case control studier, og vi har også nogle, så det er vi har ikke clinical trials her, fordi vi havde et mål for at se kun på observational studies. Vi skal se, hvad sker, hvis vi har noget forhold eller association mellem diet og kronisk tarmsygdom. Og du kan se her, der er ikke en klar trend eller en klar niveau af signifikans. Vi har nogle artikler, det er helt signifikant, og der er nogle artikler, det er ikke signifikant. Og alle er høj kvalitet artikler. Vi har ikke nogle lav kvalitet artikler her. Så som kort sagt her, kan jeg sige, at vi har noget sammenhæng mellem risikoen for
IBD eller kronisk tarmsygdom og kostmønstre. Så det er meget vigtigt, vi siger, hvad dietary pattern eller kostmønstre, og vi kunne finde noget meget vigtigt, og det var significant effekt på udvikling eller development af IBD eller kronisk tarmsygdom, hvis vi har mange fødevarer fra Middelhavets kost. Det er meget sundt for tarmen, særligt for kronisk tarmsygdom. Og det er knyttet til tarmbakterier, og de rapporterede signifikant effekter på tarmbakterier. Det kan være også metabolisme knyttet til tarmbakterier. Og hver perspektiv fra den studie, vi kunne ikke finde i studie om ultraforarbejdet fødevarer eller UPF eller ultra-processed food. Og vi kunne ikke finde nogen artikler om, hvordan man lever mad, og hvordan man processer mad. Det kan være også noget fra supermarkedet eller indkøbscenter. Det kan også hjemmefra. Og vi kunne ikke finde nogen langsigtet historie. Det var mange kortsigtede studier, og det var fra forskellige lande. Det var ikke som multicenter historie fra alle nationalitet eller hele jorden. Og jeg kan sige, at mad vi spiser kan påvirke om mængde inflammation i tarmen. Det kan være positivt, eller det kan være negativt. Og vi har variation. Det kan være individuel variation, og det kan være også sygdom, type variation. Og vi ved, at hvis vi kan definere antiinflammatorisk kost, det er ikke en klar betydning eller definition for en antiinflammatorisk kost. Men hvis vi kan finde det, det kan mindske symptomer som mavesmerter, diarré og træthed. Og det kan støtte noget medicinsk behandling, hvis vi tager medicin, og vi kan have en forbedret kost også. Og de hjælper sammen, de hænger sammen. Og vi kan hjælpe at forbedre livskvalitet for mennesker, der har kronisk tarmsygdom. Og konklusion, jeg tror, at vi kan lave nogle små ændringer i kost og diet, og vi kan se stor forskel. Og det er meget vigtigt at finde noget mad og fødevarer, og det kan være også mange typer eller forskellige madvarer. Vi vælger dem på grund af inflammatorisk potentiale, og vi skal hjælpe tarmen for ikke stresse. Og det handler ikke om perfekte dieter. Vi har ikke noget perfekt diet, og det kan også variere fra en dag til en anden dag. Men vi kan følge på nogle anbefalinger. Det er nogle nationale anbefalinger, vi har også i Danmark. For eksempel mere grønt, bær og fisk. Men det skal være sundt, det skal være naturligt. Og vi skal have ikke nogen toksiner også i naturlige fødevarer. Og vi har også en anbefaling for mindre sukker og fast food og tilsætning i stoffer. Og det skal være fokus hver dag på ren og naturlig mad for alle mennesker, særligt for børn. Og vi tror, at det er individuelle forskelle. Og hver persons reaktion på kosten er unik, og det er ikke sammen med andre mennesker. Vi skal acceptere
forskelle, og det er meget vigtigt at lytte til sin krop, følge din krop, og justere kosten, hvordan man selv oplever symptomer. Tak for din tid. Tusind tak, Mærsa. Det var super fint. Altså, hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, så må I gerne have en hånd op. Ja, man kan sige, Irene, hun har et spørgsmål. Værsgo, Irene. Irene, vil du stille et spørgsmål? Din mikrofon er off. Ja, måske der er off, ja. Ja. Det er mikrofonen, der er... Du skal tænde på din mikrofon, hvis du skal sige noget, Irene. Du kan også skrive det. Ja, du kan også skrive det, så kan jeg sige det, hvis det er Irene. I kan også skrive jeres spørgsmål i chatten, og så kan jeg også stille det, hvis det er nemmere. Jeg har selv et spørgsmål. Jeg synes på et tidspunkt, da jeg var til en eller anden konference, der talte de om, at sådan noget mikroovnmad var slet ikke godt. Altså sådan noget med at varme mad i mikroen eller mikroovnmad var slet ikke godt, og hvis det var overkogt, så var det heller ikke så godt. Ja, der er mange forskellige anbefalinger, men vi kunne ikke finde noget højkvalitetsbevis for tilberedning, eller hvilke tilberedningsprocesser er bedste for tarmsundhed. Og vi kan finde for eksempel noget der forhold mellem kræft og mikroovn cooking eller mikroovn tilberedning, men det var ikke helt klart desværre. For eksempel, jeg husker, da jeg var mastergrad studerende eller kandidater, det var en artikel fra USA, som de nævnte, at det er et stærkt forhold mellem temperatur fra mikroovnemad og kvalitet af mad. Så det er meget vigtigt. Det er overkogt, eller det er kun varm mad. Så der er mange faktorer, som påvirker det, men det er ikke helt, jeg kunne ikke finde bevis om det. Nej. Men det her, det var også en abstrakt, så det var ikke helt publiceret. Det var noget eksperiment, de havde lavet, og der var ligesom, det kom frem, at mikroovnmad var i hvert fald ikke godt at have. Ja, det kan være også, for eksempel, jeg arbejder nu med food allergy eller malallergi, og vi har nogle forskellige processing af mad, og hvis det er en ny struktur for protein, og protein er knyttet til kulhydrater, det kan være også en dårlig proces, og det kan også være det dårlig for tarmslimhinden eller for mukosen, og det kan påvirke til gut permeability. Så det ved jeg ikke, hvad gut permeability på dansk. Ja. Det er om hvor meget maven er tilgængelig, altså hvor meget der kommer ud og i af tarmen. Ja. Og det er, hvis man har for høj permeabilitet, så vil det sige, at så bløder man fra tarmen, ikke? Og det er det, man vil helst undgå. Jeg kan sige, at Tanja, hun skriver, hvad hvis en krop reagerer dårligt på fuldkorn og grøntsager? Fordi du nævnte noget med, at man skal helst undgå nogle af de der hvide, for eksempel, sådan noget korn eller brød og sådan noget. Men her skriver hun, hvad så ens krop reagerer dårligt på fuldkorn og grøntsager. Ja, hvis nogen reagerer dårligt på korn og hvid og alle grænstyper, så desværre
vi skal undgå det. Og mit felt er klinisk ernæring. Og ifølge klinisk ernæring retningslinjer er det meget vigtigt at fokusere på symptomer. Hvis vi har nogle symptomer efter at spise noget mad, vi skal undgå det. Måske du kan finde nogle læger eller nogle anbefalinger. Nej, det er meget vigtigt, og de skal få det. Men hvis det ved jeg ikke, det er som sensitiv, vi har sensitiv tarm, eller vi har nogle problemer med nogle fuldveje. Så vi kan ikke, vores krop kan ikke tåle det. Så desværre skal vi undgå det, og vi skal mindske det. Ja. Så ja. Ja. Jeg kan sige, Irene, hun er på stadigvæk. Irene, vil du stille dine spørgsmål? Du skal bare lige tænde for din mikrofon inden. Ja, tak. Jeg tror, det virker nu. Det håber jeg. Ja, det gør det nu, ja. Jeg skulle lige installere lyden. Tak, og jeg fik også lige skrevet det i chatten. Så jeg vil bare spørge, om du kan give nogle anbefalinger i forhold til kosttilskud og IBD. Altså eksempelvis fiskeolie, som også skulle være gavnligt i forhold til at mindske inflammation, eller det her probiotika, man kan købe i mange forskellige former. Kan du sige noget om det? Ja, hvis jeg mener, at det giver mening at have nogle næringsstoffer eller nogle nutrients. Vi har bevist, at det er meget godt eller meget sundt for kroppen. Men hvis du tjekker klinisk ernæring retningslinjer for tarmsygdomme, og det er for ASPEN, eller ASPEN, det er European eller amerikansk, to forskellige retningslinjer. Du kan ikke finde, det er helt klart, vi skal have tilskud for mad, eller hvis du har tarmsygdomme, du skal få for eksempel hver dag olie eller omega-3 olie. Men for eksempel for mig, jeg har ikke kronisk tarmsygdom, men nogle gange har jeg problemer så tager. Hvis jeg tager fiskeolie, jeg har bedre følelse, og det laver mig glad bagefter. Så jeg synes, det er godt for mig. Kroppen kan tåle det, og vi har påstand, videnskabelige påstand om det. Det er meget vigtigt, og det er meget godt for immunforsvar. Så jeg vil få det. Men det er meget vigtigt, vi skal ikke overdosere det. Det skal vi har noget. Så du kan tale med nogen, som har ekspertise eller er ekspert i klinisk ernæring. Og vi har mange tabler for mængde næringsstoffer, og hvad er mindste mængde, og hvad er det maksimum niveau næringsstoffer. Og det er meget vigtigt, at vi skal have det i balance. Så det man skal mærke efter, og så tager de, der er ligesom, de giver god mening, ikke? Ja. For eksempel, jeg kan ikke anbefale jer for alle mennesker med kronisk tarmsygdomme eller noget kronisk inflammation. De skal få omega-3. Jeg har det nu bevidst, det er sundt, og vi skal have det, og det er meget vigtigt næringsstof. Det er long chain entry fatty acid, men jeg kan ikke sige det, fordi vi har ikke nogen anbefaling om det. Og det skal være individuelt, og vi skal bestemme om hver person. Men du havde lavet en studie om med patienter med kronisk inflammatorisk tarmsygdom, hvor I har vist, at det er godt at tage vitamin D. Er det ikke noget med det? Ja, jeg havde om det, yes. Fordi vi havde
125 patienter. De havde lav niveau af D-vitamin, og de var i 4 forskellige grupper, og det var en factorial, det var 2-in-2 randomized control trial. Det var en klinisk trial, klinisk studie. Vi havde 4 blinded og 4 blinde grupper, som ikke vidste om hver supplement eller hver tilskud. Og vi kunne sige, at D-vitamin tilskud var godt for dem. Symptomer, og så for biologiske markører fra tarm, og så for enzymer. Vi havde også serine protease enzym i feces eller fra lot, og det virker godt. Ja, og det der var sjovt, at de var alle sammen har haft underskud i vitamin D, ikke? Så det er super vigtigt, at vi tager den, fordi det kan være, at det er også de, der er ligesom årsag til, at man får det værre måske. Ja, det er meget vigtigt. Ja. Så spørger hun også. Vi testede det, ja. Det skal testes, det skal evalueres. Hvis de har lav D-vitamin, de skal få det. Men hvis det er normalt, nej. Jamen, så er det lægen, der skal teste, men jeg tror ikke, man får overskud af D-vitamin som sådan. Jeg synes, at overskud eller overdose af D-vitamin kan være farligt også. Så det er meget vigtigt, at vi har det i balance eller i naturel niveau. Ja, så må man holde sig i de anbefalede områder. Ja, selvfølgelig. Og så spørger hun også om probiotika. Er det godt, siger Irene? Hvilke probiotika? Der er mange forskellige grupper af probiotika, og du kan finde mange systematic review eller umbrella systematic review. Det er systematic review of systematic review. Der er mange forskellige høj kvalitet level af videnskabelige bevis, men de kan ikke finde en klar linje eller en klar signifikans, desværre. For eksempel for nogen Lactobacillus familie virker godt. For nogle grupper, nej, det virker ingenting. For nogle, for eksempel, du har også ekspertise i mikrobiologi, og du kan hjælpe mig om det. Men det ved jeg ikke. Det er ikke en tilskud, vi kan anbefale til alle. Jeg synes, at jeg har været da jeg var i konference i USA, der talte man, at det er godt at have sådan en symbion, det vil sige en blanding af forskellige gode bakterier. Og så har man så en, der hedder VSL3, som har vist rigtig god effekt. I mange år har man anbefalet det, men det er meget dyrt. Altså jeg køber selv fra Matas sådan noget, som er i køleskab, og jeg tager den, og det fungerer fint. Det har jeg gjort i mange år. Så igen, man skal også mærke efter, så det der fungerer for mig måske ikke fungerer for hinanden. Men det skulle være godt nok, fordi at man skal ikke forvente mirakler, fordi det er stadigvæk en sygdom, der er kronisk, og det er svært, men det kan godt hjælpe lidt. Jeg kan også sige, at Alexander, han har hånden op. Ja, jeg har et spørgsmål om, at det er muligt at få hjælp af en diætist, for eksempel for at lave en skræddersyet fodmatdiæt, eller er det shamaner? Jeg har ingen idé eller erfaring. Ja, selvfølgelig. Vi har nogle kliniske diæter, som har erfaring med mange typer diæter. For eksempel det velkendt diæt for irritable tarmsyndrom eller IBS eller IBS er lav food map diæt, og det er en liste
fødevarer, som du kan spise, og du kan ikke spise. Og du kan også have nogle, daglige diet, og det kan være også opfølging hver uge. Hvad sker, og vi skal undgå noget, eller vi skal dosere, eller vi skal have bedre mængder for det. For eksempel, det virker ikke, og vi skal øge mængder, eller vi skal nedsætte mængde, men det er en del af arbejde for en klinisk diætist. Ja. Jeg har selv brugt Mia Damhus, og jeg vidste jo godt, at jeg har laktoseintolerant, men jeg brugte det så lidt alligevel, fordi jeg tænkte, at det er nok ikke så slemt. Så jeg spiste jo, jeg drak en lille smule mælk ved kaffen, og så fik jeg også noget yoghurt. Og så da jeg var hos Mia Damhus, så sagde hun, nu skulle vi stoppe med alt det her for altid. Og det gjorde jeg så, og lige pludselig fik jeg det faktisk bedre. Så man skal ikke bare sige, okay, en lille smule her, en lille smule der, så skal man bare stoppe. Og så er det sådan, at måske kan man også prøve det med sig selv, og så sige, for eksempel bare de der kefir, som er en slags yoghurt, kan faktisk gøre en til at blive syg, hvis man ikke kan tåle for eksempel sådan noget. Nogle mennesker kan tåle det, men nogle mennesker kan ikke tåle det. For eksempel nogle mennesker fortalte dem, at jeg har også arbejdet som klinisk ernæringsfysiolog i mange år, og jeg husker, at nogle mennesker med tarmkræft, de kan tåle kulturer, noget som kulturer, og de kan tåle også hjemmelavet yoghurt, men de kan ikke tåle for eksempel frugtyoghurt. Ja. Og så kan jeg sige, Irene, hun skriver, hvad med sådan noget fermenteret kost? Det er ligesom kaffe her, ikke? Fermenteret kost, vi har, det er en anden artikel fra vores gruppe, der er også publiceret. Det kan være forskellige resultater for en fermenteret kost. Hvis det er høj fermenteret kost, for eksempel, vi har nogle japansk eller asiatisk høj fermenteret diæter eller fødevarer, som det er høj saltindtag også, det kan forværre desværre kronisk tarmsygdom, og vi har bevis for det. Så det kommer an, hvilke fermenterede fødevarer vi har. Hvis det er høj salt og langsigtet fermenter ved mange dårlige metabolitter også, og det er kun meget godt i smag, og det er smagfuldt, men vi har også nogle dårlige metabolitter, som forværrer kronisk tarmsygdom. Vi skal stoppe det. Ja. Så vi har desværre nogle negative effekt fra høj fermenteret kost. Ja. Så jeg kan sige, Linda, hun skriver, at jeg har både Crohns og diabetes 2. Og det har hun lidt svært ved kostmæssigt. Jeg har forsøgt med en diætist på Hvidovre Hospital, men det var absolut ingen hjælp. Jeg måtte stort set gøre, som jeg vil. Hvor finder jeg en læge, som kigger på mig som en person med flere diagnoser? Ja, altså hvis jeg må sige noget i den her tilfælde, der tænker jeg, at du måske taler med Mia Damhus, fordi hun er meget erfaring inden for det her, og hun underviser. Når det er sagt, så ved jeg også en anden overlæge, Alice Højer, hun har også åbnet sin egen klinik, og hun går også meget inden for det der kost. Men hun er så privat. Så det er faktisk både Mia Damhus og Alice Højer, de er begge to private. Men jeg ved ikke, hvad du vil sige til det, altså med hensyn til, at man har både Crohns og diabetes 2,
og så har man svært ved mad, og der er ikke nogen læger, der anbefaler noget, som vi kunne også sige, vi har haft Johan Buris, professor, som var også over at tale om kosten, og han sagde også, at man ikke kunne sige noget signifikant forskel, og derfor så kunne man ikke anbefale noget, fordi det er ikke bevist signifikant, at, som også du sagde, at det er individuelt, så man skal mærke efter, hvordan man har det. Man kan også vise bedre effekt hos for eksempel Crohns i forhold til colitis, og det var også det, du sagde. Så hvad vil du anbefale med hensyn til, hvis man skal have hjælp? Hvordan kan man få hjælp? Mm-hmm. Jeg synes, at det er meget vigtigt at kontrollere eller justere type 2 diabetes først, fordi det reagerer til kost hurtigt, sammenlignet med Crohns syndrom. Men det er lidt kompliceret her, fordi vi kan vælge nogle fødevarer, der er meget godt for type 2 diabetes, og vi kan se også symptomer eller effekter på symptomer hurtigt. Men måske den person kan ikke tåle alle fødevarer, vi anbefaler til type 2 diabetes. Så vi skal først lave noget en koplist eller madvarelist i følge med type 2 diabetes, og bagefter vi skal fjerne noget, der er dårligt for Crohns syndrom. Mm-hmm. Det er et godt måde at gå på, fordi så har man taget hensyn til dem begge to. Yeah, men jeg har også lagt Alice Højers kontaktinformation i chatten, men jeg synes også, man kan også selv gøre noget, altså de ting, som man mærker, at man bliver dårlig af, når man spiser, skal man fjerne fra sin kost. Yeah. Og så synes jeg, det er en rigtig god idé, at man laver sådan noget liste over, hvad man spiser, og så mærke efter, og så sige, hvad er det, der er ikke godt for Crohns. Men det er også individuelt, fordi også når du taler med gastrolægerne, de siger også, at selvom man har Crohns eller colitis, så er de alligevel ikke det samme, fordi det er jo forskelligt fra person til person. Så selvom man har 2 personer, der har colitis, så kan det alligevel være forskelligt. Yeah. Så det er vigtigt, at man mærker efter, og gør det, som man føler, ligesom passer til en. Ja, og jeg anbefaler til den person at registrere alle symptomer. Så det er meget vigtigt at have hverdags journal. Så det kan være noget liste, okay, jeg spiste det, og det var neutralt, så jeg kan spise en gang til, for eksempel. Så det er meget vigtigt at registrere det. Ja, det er rigtigt. Ja. Så det er vigtigt, at man lytter til egen krop. Altså jeg har på et tidspunkt, så kunne jeg jo spise tomater kunne jeg ikke spise, fordi så fik jeg rigtig dårligt af. Men så nu kan jeg godt spise tomater. Så det er også fra tid til tid, de ændrer sig. Jeg husker en artikel, som jeg var reviewer for det, og det var som for måneder siden. Så det var en artikel fra Italien, som de anbefaler tomater for alle typer inflammation og kronisk inflammation. Og det virker godt i Italien. Men for eksempel for mig, jeg kan ikke tåle tomater for meget. Så. Nej, det var det. Og jeg kunne heller ikke rigtig tåle tomater, da jeg har haft aktiv sygdom. Men nu kan jeg jo godt spise det, altså jeg har ikke noget problem. Så det er jo hele tiden, man skal mærke efter og sige, hvad man har spist, og om det er noget, der er linket sammen. Så det tror jeg, det er de udfordring, vi har som med patienter med kroniske sygdomme, ikke? Ja. Er der nogen andre, der har nogle spørgsmål? Ja, så skriver Linda, tak for svarene. Desværre har jeg prøvet det meste. Og så skriver hun, det svinger også med tiden. Lægerne er ved at falde bagover, og når jeg viser dem listen med alle symptomer. Lige nu
slås jeg med bevægeapparatet og gå til neurolog og rheumatolog. Ja, det er ikke nemt. Og som Mercer, hun sagde, at så længe de ikke ens for alle patienter, så vil lægerne ikke anbefale. Det vil sige, det er noget, der skal være statistisk signifikant, som man har vist, det er godt for alle patienter med Crohns og alle patienter med colitis, så de kan sige, okay nu. Men der er beviser på, at maden virker, men ikke når man har lavet en forsøg på 100 personer på en gang, så kan man ikke sige, at alle har en effekt og ikke spiser tomater. Så det er derfor, man siger, at det ikke er signifikant. Så vil det sige, måske du kan tåle tomat, men jeg kan ikke tåle tomat. Og på den måde, så vil lærerne sige, okay, det er ikke det, der er. Så derfor så tager de afstand fra, og de vil ikke anbefale. Så, men jeg synes at alligevel, selvom man kan sige, at der er noget effekt, så må man lytte til egen krop og gøre noget ved det. Er det ikke rigtigt? Altså? Ja, lige præcis. Det var som en konklusion fra mine artikler og min foredrag. Tak. Ja. Jamen, hvis der er ikke flere spørgsmål, så vil jeg jo sige tusind tak for rigtig gode foredrag, og der er mange, der skriver her i chatten også, og tusind tak for rigtig gode foredrag. Det var så lidt. Pøj med din forskning i fremtiden. Tusind tak. Rigtig mange tak, og så tak til jer derude. Tak fordi I var med, og så rigtig god aften. Tusind tak, i lige måde, og god aften alle sammen. Tak, hej, og hej hej.